Hej, jeg hedder Bo. Jeg er projektleder på FAR-projektet, som er den bygning, vi ser ind på her. Jeg har lige været på Atrium-kursus i digitalisering, hvilket har rigtig stor mening i forhold til den nye fabrik, vi er ved at bygge. Fordi vi håber på at kunne trække en masse data ud af den fabrik, som vi kan bruge i vores vedligeholdsspor, men også til procesoptimeringer. Det, jeg synes var fedest, det var det netværk, der bliver skabt under sådan en kursus. Lige pludselig har man nogen fra DTU, man har nogen fra farmaindustrien generelt, som man kan netværke på omkring de der digitaliseringsudfordringer, vi står med. Underviserne var meget forberedt, og der var en god dialog mellem kursusdeltagerne og dem, der fremviste. Der var en god sparring imellem det teoretiske, som DTU arbejder med, og så det praktiske ude i industrien. Altså nogle rigtig, rigtig gode eksempler på, hvordan man kan bruge digitalisering og databehandling i det hele taget. Kursisterne var rigtig inspirerende, fordi de kom jo med nogle andre historier. Der var en masse gode diskussioner, både i pauserne, men også under selve kursus, i forhold til, hvad de bruger digitalisering til i de forskellige brancher. Det var også fedt, at der var flere virksomheder repræsenteret, så man ligesom kunne få en sparring der. Jeg vil anbefale for dem, der er nysgerrige på digitalisering, hvad de kan gøre i deres del af forretningen. Så jeg vil anbefale dem, der arbejder med digitalisering eller data i det hele taget, at komme med og se, hvad det er for noget, og få nogle gode input til, hvordan de kan komme videre med deres opgaver.